Velkommen til Biohjørnet. Mit navn er Cecilie Conradsen, og i dag skal vi snakke om celler. Vi skal snakke om udvikling af celler, vi skal snakke om celledeling, gener, arveanlæg og fotosyntese. Og så skal vi møde en masse professorer. Spændende! Nå, men først så skal vi møde, det skal vi ikke engang. Jeg har lige været ude på en rundtur, og der har jeg snakket lidt om celler. Så det skal vi lige se på. Alle levende væsener, de er lavet af celler, og organismer, de begynder alle som én celle, og nogle de udvikler sig til kæmpe store planter og dyr, som består af billioner af celler. Ikke millioner, billioner. Hvis jeg lige kort skal beskrive cellen, så får jeg lige en bog her. Tak. Det her, det er en celle. Og den er omgivet af en cellemembran, som består af fedt, og i membranen der findes molekyler af proteiner. Og cellemembranen, det er det her, der sidder udenom. Og så har vi en cellekerne, det har vores DNA, det ligger. Og så har vi noget celleslim, og så har vi proteinfabrikken. Og i proteinfabrikken, der findes sådan nogle robotter, som sætter aminosyrer sammen i lange kæder. Og det herovre, det er sådan nogle lange kæder, og de kan derved danne forskellige molekyler. På fabrikken er der nogle små transportbånd, som sendes ud i celleslim for at hente de aminosyrer, som skal bruges. De bliver sådan de bliver kørt ud her, og så er det for at kopiere dem, så der kommer flere. Robotten den sætter så aminosyrerne de rigtige steder hen i proteinkæden her. Transportbåndene de er her, og så sætter de aminosyrerne herop på ribosomen, som det også hedder. Det, som jeg lige har vist, det er et program, som man også kan kalde for nogle opskrifter. Det her, hvor proteiner de dannes, og hvor de bliver fremstillet. Alle levende organismer, de er lavet af celler, og nogle organismer, f.eks. gærsvampe, de består kun af en enkelt celle, så det kaldes en enkeltcellet. Andre organismer, de opbygger flere celler, det kaldes en flercellet. Celler, de kan variere både form og størrelse, og de fleste celler, de er mellem 5 og 100 mikrometer, så de er sådan meget små, og man bliver nødt til hvis man skal kunne se en celle, så bliver man nødt til at se det i et mikroskop. Tilbage til studiet. Velkommen tilbage igen. Jeg håber, det var lærerigt, fordi jeg synes, det var virkelig spændende at selv lære omkring det jo. Nå. Men først så skal vi møde professor Sofie, som vil snakke lidt om menneskets arv. Så værsgo, Sofie. Tak. Hej. Velkommen. Jo, tak. Jamen Sofie, jeg har simpelthen glædet mig selv til, at du skal komme i dag og snakke lidt om menneskets arv og sådan noget. Men jeg hører sådan noget med, jeg har jo fladt hår, ikke også? Og du har krøllet hår. Hvordan kan det være? Det er generne i kromosomsættet, der bestemmer, om man har fladt eller krøllet hår. Nå. Det vil så sige, at håret det arves efter flere gener, som der passer sammen, hvilket giver forskellige nuancer. Så de rødhårede, de skal have 2 gener, ellers kan de ikke være rødhårede. Altså de skal have 2 gener, der passer sammen. Så sådan, hvis du er lyshåret, så skal du også have 2 gener? Eller hvad? Det ved jeg ikke. Lad os bare sige det. Nå, men Sofie, så er der også noget, du har tegnet noget på tavlen for os, har jeg hørt. Ja. Det er noget med, hvad er det for noget? Det er noget med de brune og de blå øjne. Skal vi ikke godt gøre det så? Ja. Nå, men vi er kommet over til tavlen her, og Sofie hun har fået tegnet et rigtig fint skema, som hun skal forklare, hvad er, fordi jeg tænker sådan lidt, hvad er det her? Så Sofie, forklar. Jamen, jeg har valgt at tegne et skema over øjenfarven, og der kan man se, at det her det er for kvinder, og det her det er for mænd. Og så vil jeg så tegne ind, hvad der er hvad. Super. Hvorfor er det er BB, det bliver til brun? Det er fordi, at B, det er den brune farve. Altså store B, det er den brune farve, og lille B, det er den blå farve. Ja. Og fordi at
brun det er den mest dominerende øjenfarve. Så derfor så når der er et stort B, så bliver det brun. Så den der, den viger for den store brune? Det er lige præcis det, Okay. Så der er 50% chance for, at barnet får blå øjne, og 50% for, at det får brune øjne. Yes. Så ved vi det. Super! Og vi er tilbage igen på vores pladser, og Sofie hun er lige blevet færdig med at tegne et skema på tavlen omkring gener og hvad for en øjenfarve man kan få. Og så har jeg lige et sidste spørgsmål. Hvad kan fejl i generne betyde? En fejl i generne, det kan betyde, at man får en arvelig sygdom. For eksempel som mennesker med det såkaldte blødersygdom. Det er fordi, at de mangler et gen, der får blodet til at størkne. Så det vil sige, at hvis du får et sår, og det bløder, så stopper det ikke, eller hvad? Jo, men det tager meget længere tid, end ved normalt. Så det er blodpladerne, de kan ikke trække sammen? Nej. Okay, så ved vi det. Tusind tak til Sofie, fordi hun gad at komme. Og nu vil vi gerne have besøg af Lykke Frihauge, som er professor i arv og udvikling. Velkommen til Lykke. Velkommen. Nå, Lykke, nu skal vi rigtig snakke om arv og udvikling. Det er så spændende. Det er virkelig. Egenskaber. Hvordan arves egenskaber? Altså, de to kromosomer i et kromosompar, de er ens, men generne kan være forskellige, og det gælder så ikke for kønsceller. Og det kan fx være en ærteblomst, den har et gen fra et rødt og et hvidt. Ja. Og så i kønsceller, der er der kun et halvt sæt kromosom, og det kan dermed. Kromosomer, de kan også ændre sig, og de kan ændre sig på den måde, at når der bliver dannet kønsceller, så sker der en overkrydsning af kromosomerne. Ja. Okay. Ja, og der vil så blandes generne på en ny måde, så de nye cellers gener, de bliver anderledes. Og så derved der kan kromosomerne gå i stykker, de kan forsvinde, eller så kan de vokse sammen på en ny måde. Men altså, I kønsceller? Altså kønsceller, det er sædceller, og det er ægceller, ikke også? Jo. Og det er, i kvinderne er det 2 X'er, og i mændene er det et X og Y. Ja, okay. Og der er kun et halvt sæt kromosom i hver. Ja, så det bliver til et helt, eller hvad? Ja. Ja, okay. Og der er også nogle tilfælde, hvor de to gener har den samme egenskab, men i andre tilfælde, der kan være, at det ene gen er mere dominerende end det andet. Ja, det er ligesom det Sofie, hun har talt om, at de blå og de brune øjne. Ja. Okay, super. Ja, gener, de skal finde ud af at arbejde sammen. Hvordan gør de det? Altså, der er nogle mennesker, der har en lys hud, og der er også andre mennesker, der har en mørk hud. Hvis du har en lys hud, så kan det være, at du har få gener i din hud. Men hvis du har en mørk hud, så er det fordi, du har flere gener i huden. Okay. Og det vil sige, at hvis der er også mennesker, som slet ikke har gener i huden, gener for farve i huden, og det er jo dem, vi kalder albiner. Altså dem, der er sådan helt blege. Ja, de er helt hvide. Der er slet ikke nogen og det er fordi de ikke har nogen genfarve? Ja. Okay, så fik vi svar på det. Kan arveanlæg ændres? Ja, DNA, gener og kromosomer kan ændres. Og ved DNA, der kan der ske en fejl, når DNA det bliver kopieret. Ja. Men der er også nogle, hvis vi har selve ræbstil, så er der også nogle, der kan forsvinde, og der er også nogle, der kan bytte plads, og det kan også ændre dem. Okay, så du får sådan andre gener end dine forældre, måske har, hvis de bytter om? Eller det er bare at sige, at den nye celle arver et sæt gener, som bliver ændret lidt på. Okay, ja. Men det er bare sådan små justeringer. Ja. Det er opskriften bliver ændret. Det er det, vi kalder opskriften. Okay, ja. Der bliver også en ændring ved DNA'et, derfor kan kromosomerne enten gå i stykker, forsvinde eller vokse sammen på nye måder. Okay, men hvor mange kromosomer er det, vi har i vores krop altså, mennesker? Vi har 46, ja. Og en mand har 23, og en kvinde har 23. Og så bliver de slået sammen, og så får man 46? Ja. Okay. Hvad så, hvis der kommer et til kromosom på? Kan det godt ske det? Ja, det kan godt ske. Hvis vi får det, så bliver barnet noget, vi kalder mongol. Ja. Hvor de får sådan lidt anderledes udtryk og ansigt og sådan. Ja. Okay. Ja. Hvad er mutation? Altså mutation, det er en ændring i arveanlægget. Og det kan ske ved et uheld,
Og de fleste mutationer, de er skadelige. Ja. Og det kan være, at der kommer sygdomme, eller der er nogen, der barnet bliver handicappet. Ja. Men altså hvis nu jeg har en sygdom, og så når jeg skal have et barn, kan det barn så godt få min sygdom? Ja. Det kan det godt. Det er sådan medfødt. Altså er det også ligesom det der med øjenfarven derovre? Altså der er en chance for, at man kan få det. Ja. Okay. Super. Det har du mere, Lykke. Ja, det har jeg godt nok. Ja. Mutationer, de kan også skyldes kemiske stoffer, eller stråling fra rummet, som kan være fra solen, røntgen eller stråling. Altså sådan CO2. Eller jeg tænker med sådan alfa-beta. Nå, ja. Jamen, altså jeg tænker også bare sådan forurening. Ja, radioaktivitet, det er det ment. Yes, okay. Ja. Og det skyldes, at energien i sådan nogle stråler, de kan ændre DNA'et eller kromosomerne. Og hvis der sker for mange af de ændringer i cellerne, så kan det medføre kræft. Så ved vi det. Så det er mere at passe på. Det er mere at passe på solen. Ja. Og radioaktivitet. Solcreme, solcreme, solhat, alt det der. Nå, men Lykke, nu tror jeg, vi skal til at slutte af, for jeg får snart besøg af en til gæst. Så lad os alle sammen sige tak til Lykke. Nu da Lykke hun er forladt, så synes jeg lige, vi skal høre lidt af en sang med Frederik Fetterlein, 3x S. Og vi hører bare lige lidt af den her. Lykke, solhat, solcreme, det er de 3x S. Yo, så fedt dreng i huset. Yeah, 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 yeah. Så giv den op for de 3x S. Mens vi lige har hørt musik, så har Sara lige snedet sig ind i studiet her, fordi hun vil fortælle lidt om fotosyntesen, og jeg har forberedt nogle spørgsmål, som hun klar til at svare på. Ja, men velkommen, Sara. Tak for det. Hvad er det fotosyntesen, det er til at starte med? Fotosyntesen, det er en proces, der foregår i plantecellernes grønkorn, og det er en proces, planter laver for at kunne danne glukose, og den bruges som byggesten til vækst. Okay. Derfor bliver der en del af glukosemolekylerne bygget sammen til stivelse. Ja. Og derefter oplager indtil planterne har brug for glukosen igen. Planten skal bruge lys, kuldioxid og vand for at danne glukose. Ved hjælp af lysenergien bygges kuldioxid og vand sammen til glukose og ilt, og ilt er fotosyntesens affaldsprodukt. Okay. Du har fortalt os, er der en formel til det? Ja, det er der. Er det det? Ja. Kunne du måske være venlig at vise os den? Ja, selvfølgelig. Super. Lad os gå over til tavlen igen. Vi er kommet over til tavlen igen, endnu en gang. Vi elsker tavlen. Sara, hun har lige skrevet den her smukke formel op. Sara, beskriv lige, hvad det er. Det er en formel, for det her er nok den mest voksne måde, og det har det nok for børnene ude i klasserne, som skal se det her. Ja, det er i hvert fald for mig. Ja. Og det vil så sige, at hvis I heller ikke kan læse det, så står der kuldioxid her, plus vand, og så er det lys, der står her meget småt, og så det går til glukose plus ilt. Og det giver fotosyntesen. Woo! Lad os gå tilbage til pladserne. Dyr, de kan ikke bruge sollys som en direkte energikilde, og skal de derfor altid have nødvendige organiske forbindelser tilført til planter. Ja. Eller de kan også andre dyr, hvis det nu er det sådan nogle dyr, der gør det. De kannibaler. De er ikke kannibaler, men altså de kan ikke sådan ligesom træer, de kan ikke vokse af sollys. Det er jo for eksempel en mus, eller en kat, der spiser en mus. Okay. Yes. Så det er sådan, vi snakker. Ja. Okay. Som har fået deres energibehov dækket ved at æde planter. Visse dyr, de får dog tilført næring ved at leve i symbiosen med alger, som udnytter lysenergi. Ja. Så der er nogen, der lever lidt på den lysenergi? Ja. Okay, ja. Er der andre steder, hvor fotosyntesen det foregår? Nej, det foregår kun i planter. Det er kun i planter. Så der fik vi svaret alle sammen, fotosyntesen den
foregår kun i planter. Ja, og med det, og så har hun fortalt om fotosyntesen, vi har hørt om arveudvikling og menneskets arv. Så vil jeg runde af med at sige, at vi har lavet en lille sang her på redaktionen med fotosyntesen, bare sådan for at genopfriske det hele det, vi har hørt. Vi har set tegninger på tavlen, så vi forstår det bedre, og vi har fået nogle gode interviews. Så med det, så vil jeg bare sige farvel og på gensyn. Vi ses næste gang i Biohjørnet. Hej hej! Dioxid, vand og solenergien laver planten om til druer, så gør sig ilt. Koldioxid, vand og solenergien laver planten om til druer, så gør sig ilt. Uha, hvor det går, planten nu består, den har kun kom, hvor det hele sådan foregår. Uha, hvor det går, planten nu består, den har kun kom, hvor det hele sådan foregår.